Velkommen til dagens Heart Meditation. De problemer, jeg møder på min vej, vælger jeg at se som udfordringer, der udvikler mig og som får mig til at vokse. Hvad andre mennesker siger eller gør, har ingen magt over mig. Det afgørende er, hvordan jeg vælger at reagere, og hvad jeg vælger at tro om mig selv. Jeg vil gerne invitere dig til at have fokus på området omkring dit hjerte. Prøv nu at forestille dig, at dit åndedræt flyder ind og ud af dit hjerte, hvor du trækker vejret en lille smule langsommere og dybere end normalt. Jeg ved nu, at jeg selv er ansvarlig for min egen lykke. Jeg er taknemmelig for mit kreative sind, der altid kommer med finurlige idéer, der føles godt for mig. Jeg vælger nu at bevæge mig ud i min dag med en følelse af taknemmelighed og påskyndelse i mit møde med andre mennesker og i de samtaler, jeg har.